Det her er et normalt frikvarter på Stjernskolen. Der er ikke noget at lave ude i skolegården, så vi sidder bare indenfor og spiller. Vi har sat os for at finde ud af, hvad børnene på Stjernskolen egentlig synes om den nuværende skolegård. Og hvad der vil gøre, at børnene kommer udenfor at lege. Hvad synes du om skolegården, som den er lige nu? Jeg synes, der godt kunne være lidt flere ting. Den er bare kedelig. Den er rigtig kedelig, mega kedelig. Mega kedelig. Der er ikke så meget ting, man kan lave i den og sådan noget. Og de små, de kan meget nemt have det meget, meget kedeligt, hvis der ikke er noget at lave. Og så er den mega dårlig. Hvad vil I allerhelst have ude i skolegården? En svævebane. Sådan en forhindringsbane. Tarzanbane, ja. Hvad er det? Det er sådan en forhindringsbane på noget. En Tarzanbane. En parkourbane. Forhindringsbane. Hvis du støtter os med vores skolegård, er du en super duper helt.